H.C. Andersens biografi, Mit livs eventyr i uddrag, del 1. Mit liv er et smukt eventyr, så rigt og lyksaligt. Havde jeg som dreng, da jeg fattig og ene gik ud i verden, mødt en mægtig fe, og hun havde sagt, vælg din bane og dit mål, og derefter din ånds udvikling, og som det fornuftigvis må gå til i den verden, beskytter og fører jeg dig. Min skæbne kunne da ikke have været lykkeligere, klogere og bedre ledet, end den er. Mit livs historie vil sige verden, hvad den siger mig. Der er en kærlig Gud, der fører alt til det bedste. I 1805 levede i Odense, i en lille fattig stue, et nygift par, der holdt uendeligt meget af hinanden. En ung skomager med sin kone, han næppe 22, et forunderligt begavet menneske, en ægte poetisk natur. Hun, nogle år ældre, uvidende om verden og livet, men fuld af hjerte. Nylig var manden blevet frimester og havde selv tømret sammen sin skomager værksted og sin brudseng. Til denne havde han brugt træstilasset, der kort forud havde båret ligkisten med en afdød grev Trampe, som lå udstillet på parade. De sorte glædes lister, der siden endnu altid sad på sengestedet, var en erindring derom. I stedet for det grevelige lige omgivet af flor og kandelabre, lå her den 2. april 1805 et levende, grædende barn. Og det var mig, Hans Christian Andersen. Min far skal de første dage have siddet ved sengen hos min mor og læst højt for hende af Holberg, mens jeg skreg himmelhøjt. Vil du sove eller roligt høre efter, har man fortalt mig, at han i spøg har sagt, men jeg vedblev at være en skrighals, og som en sådan skal jeg især have vist mig i kirken, da jeg blev døbt henover præsten, der senere af min mor udtalte sig som en meget ærgerlig mand, og sagde, den unge skriger jo som en kat. Hvilke ord hun aldrig kunne glemme. En fattig fransk emigrant, Gomard, som stod fader til mig, trøstede hende i midlertid med, at jo højere jeg som barn skreg, det smukker vil jeg synge, når jeg blev ældre. En eneste lille stue, der næsten var opfyldt med skomagerværkstedet, sengen og den slagbænk, hvor I er sav, var barndomshjemmet, men væggene var behængte med billeder. På dragkisten stod smukke kopper, glas og nipserier, og hen over værkstedet ved vinduet var en hylde med bøger og viser. I det lille køkken hang over madskabet tindrakken fuld af tallerkener. I det lille rum synes mig stort og rigt. Døren selv, der i fyldingen stod malet med landskab, var mig dengang lige så betydende som nu et helt billedgalleri. Fra køkkenet kom man ad en stige op på loftet, hvor der i tagrenden mellem vort og naboens hus stod en kasse jord med purløg og persille. Min mors hele have. I mit eventyr, snedronningen, blomstrer den endnu. Jeg var eneste barn og blev i høj grad forkælet, men hør måtte jeg det af min mor, at jeg var ganske anderledes lykkelig, end hun havde været. Jeg havde det som et grevebarn. Hun var som lille jaget ud af sine forældre for at betle, og da hun ikke kunne det, havde hun en hel dag siddet og grædt under en bro ved Odense. Åh, min barnetanke, så det så det så tydeligt, og jeg græd derover i gamle Dominika, i improvisatoren og som spillemandens mor, i kun en spillemand, har jeg givet hendes personlighed i to forskellige opfatninger. Min fader, Hans Andersen, lod mig i alt have min vilje. Jeg havde hele hans kærlighed. For mig levede han, og derfor anvendte han hele sin fritid søndagen til at lave legetøj og billeder til mig. Tit om aftenen læste han højt for os af La Fontaines Den Særsindede af Holberg og af Tusind og en nat. Kun da, når han læste, husker jeg at have set ham smile, til i sit liv som håndværker følte han sig ikke lykkelig. Hans forældre havde været velhavende bønderfolk, men ulykken var ligesom væltet ind over dem. Kvæget døde, gården brændte, og til sidst mistede manden sin forstand. Konen flyttede der med ham til Odense, og her satte hun den opvagte dreng i skomagelære. Der kunne ikke være anderledes. Uagtet hans inderligste ønske var at komme i den latinske skole. Et par velhavende borgere havde engang talt om at skillinge sammen, give ham fri kost og således få ham frem på den vej, han så gerne ville, men det blev ikke noget deraf. Min stakkels far så ikke sit kæreste ønske opfyldt. Det kom aldrig i hans erindring. Jeg husker, at jeg som lille engang
så tårer i hans øjne, da en af latinskolens disciple havde været hos ham og bestilt støvler, og der viste sin bøger og talt om alt, hvad han lærte. Den vej skulle jeg også have gået, sagde han, og der kyssede han mig heftigt og var stille hele aftenen. Sjældent kom han sammen med sine lige, hans slægtninge og bekendte kom til os. I vinteraftenerne hjemme læste han som sagt højt eller gjorde legetøj til mig. Om sommeren gik han næsten hver søndag ud til skoven, og jeg var med ham. Han talte ikke meget derude, sad stille i tanker, mens jeg sprang omkring og samlede jordbær på et strå eller bandt kranse. Kun én gang i året, og det er i maj, når skoven lige var sprunget ud, fulgte min moder mig. Det var hendes årlige eneste lystvandring, og der bar hun en brun, blomstret katuns klædning. Der blev kun taget på den dag, og når hun gik til alters. Og som således blev den eneste kjole, jeg i alle åringerne erindre, var hendes festkjole. Når vi så vendte hjem fra skovturen, tog hun altid en hel mængde friske birkegrene med, og de blev plantet bag den polerede kakkelovn. Sankt Hans urter stak vi ind i bjælkesprækkerne, og af disse, eftersom de voksede, kunne vi se, som vi skulle leve, om vi skulle leve længe eller kort. Grønt og billeder pyntede vores lille stue, som min mor holdt ren og net. Hendes stolthed var, at lanerne og de små korte vinduesgardiner var snehvide. Dagligt om kun nogle øjeblikke kom far og mor i mine forældres hus, og det var især for at se sin sønnesøn, den lille Hans Christian. Jeg var hans glæde og lykke. Hun var en stille og højst elskelig gammel kone, med milde blå øjne og fin bygning. Hun havde prøvet livet tungt, for fra at være en velhavende landmandskone var hun nu sat i stor fattigdom. Hun boede med den sindssvage mand i et lille hus, de havde købt sig for den sidste lille rest af deres formue. Dog så jeg hende aldrig græde, men det dybere indtryk gjorde det på mig, når hun stille sukkede og fortalte om sin moders mor, at denne havde været en adelig dame i en stor tysk by, Kassel, og der ægtet en komediantspiller, som hun udtrykte sig, og var løbet bort fra forældre og hjem, og nu gik alt dette ud over slægten. Aldrig ved jeg at have hørt hende nævne mormorens familienavn, men selv var hun en født nommessen. Hun havde ved hospitalet en have at passe, hvorfra hun hver lørdagsaften bragte nogle blomster, men tillod hende at tage hjem. De pyntede på min mors dragkiste, men var mine blomster. Jeg fik lov at sætte dem i vandglasset, hvor rig var ikke den glæde. Alt bragte hun mig. Hun elskede mig med hele sin sjæl. Jeg vidste det. Jeg forstod det. For den sindssvage far og far havde jeg en stor angst. Kun en eneste gang havde han talt til mig, og der brugte mig uvante tiltale. De. Han snittede i tre selvsomme billeder af mennesker og dyrhoveder, dyr med vinger og forunderlige fugle. Disse pakkede han i en kurv og gik så ud på landet, hvor bønderkonerne overalt trakterede ham. Jeg gav ham gryn og skinke hjem, fordi han forærede dem og deres børn det kunstige legetøj. En dag han kom hjem igen til Odense, hørte jeg gadedrengene skrige højt efter ham. Af skræk skjulte jeg mig bag en trappe, mens de stemlede forbi. Jeg vidste, jeg var af hans kød og blod. Så godt som aldrig kom jeg sammen med de andre drenge. Selv i skolen tog jeg ikke del i deres lege, men blev siddende inde. Hjemme havde jeg nok af legetøj, men som min fader havde gjort til mig. Jeg havde billeder, som kunne forvandle sig, når man trak i en tråd. En stampemølle, der, når den sattes i bevægelse, lod mølleren danse rundt. Jeg havde perspektiv og pusserlige nikkedukker. I øvrigt var det min store glæde at sy dukketøj, eller at sidde i gården ved den eneste stikkelsbærsbusk, der stod, og at have udspændt fra muren ved hjælp af en kosteskaft, min mors forklæde. Det var mit telt i skylleregn og solskin. Der sad jeg og så ind i stikkelsbærsbuskens blade, hvilket jeg hver dag fulgte i deres udvikling, fra de var små grønne knopper til de som store gule blade løsnede sig. Jeg var et underligt drømmende barn. Og når jeg gik omkring, brugte jeg som oftest at lukke øjnene, så at man til sidst troede, at jeg havde dårligt syn, uagtet just det, der var og er mærkeligt skarpt hos mig. En gammel lærermor, der holdt gode skole, som det kaldtes, lærte mig at kende bogstaver, stave og at læse red. Hun sad i en højrygget lænestol tæt op til uret, hvor i der ved hvert fuld slag viste sig nogle kunststykker med bevægelige figurer. Et stort ris havde hun hos sig,
og det blev brugt rundt om i kredsen, der mest bestod af småpiger. Det var skoleart, at vi alle på én gang stavede med lyde stemmer så højt vi kunne. Mig turde lærermor ikke slå, det havde min mor, da jeg sattes i skole, utrykkeligt betinget, og da jeg derfor en dag også fik et drab af riset, rejste jeg mig øjeblikkeligt, tog min bog og gik uden videre bort hjem til min mor, forlangte at komme i en anden skole, og det kom jeg. Min mor satte mig i hr. Carstens drengeskole, hvor der dog befandt sin pige, en ganske lille, men noget ældre end jeg. Vi to sluttede os straks til hinanden. Hun talte om det nyttige og gavnlige, om at komme i en god tjeneste, og at hun gik i skole især for at blive god til at regne. De så sagde hendes mor, at hun kunne blive mejerske på en stor herregård. Det skal du blive på mit slot, når jeg bliver fornem, sagde jeg, og hun lod af mig og sagde, at jeg var en fattig dreng. En dag havde jeg tegnet noget, som jeg kaldte mit slot, og forsikrede hende ved den lejlighed, at jeg var et forbyttet, men fornem barn, og at Guds engle kom og talte med mig. Jeg ville forbavse hende ligesom de gamle koner om i hospitalet, men hun tog det ikke som disse. Hun så ganske underligt på mig og sagde til en af de andre drenge, der stod nær ved, han er gal ligesom hans far og far. Og det isnede igen mig. Jeg havde sagt det hele for ret at gælde for noget, og nu slog det om til, at de troede, jeg var sindssvag som far og far. Aldrig talte jeg mere til hende om slikt, men vi var heller ikke mere legekammerater som før. Jeg var den mindste i skolen, og derfor altid, når de andre drenge legede, gik læreren hr. Carstensen med mig ved hånden, for at jeg ikke skulle løbes om guld. Han holdt meget af mig, gav mig kage og blomster, klappede mig på kinderne. Og da engang en af de større drenge ikke kunne sin lektie, og derfor til straf med sin bog i hånden, blev stillet op på skolebordet, hvorom vi sad, og jeg derover var ganske utrystelig, fik synderen benådning. Den kære gamle lærer blev siden telegrafbestyrer på Torsing. Der levede han endnu for nogle år tilbage, men har fortalt, at den gamle mand der, i det han viste de besøgende om, har med fornøjet smil sagt, ja, ja, det tror de nok ikke, at jeg, gamle fattige mand, jeg har været den første skolelærer for en af vores mest kendte digtere. Hos mig gik i skole H.C. Andersen. Enkelte dage i høsten tog min mor ud på marken og samlede aks. Jeg var der med og gik der som den bibelske Rut. Gik på Boerses riges ager. En dag kom vi på et sted, hvor der var en bekendt, ond forvalter. Vi så ham med en frygtelig stor hundepisk. Min mor og alle de andre løb. Jeg havde nøgne fødder i træsko og tabte disse. Kornstubbene stak mig. Jeg kunne derfor ikke komme rask nok afsted og blev alene tilbage. Allerede løftede han pisken. Jeg så ham op i ansigtet og sagde uvilkårligt, hvor tør du slå mig, da Gud kan se det? Og den strenge mand blev med et ganske mild, klappede mig på kinden, spurgte, hvad jeg hed, og gav mig penge. Da jeg viste min moder disse, sagde hun til de andre folk, det er et mærkeligt barn, min Hans Christian. Alle mennesker er ham god, og selv den onde Karl har givet ham penge. From og overtroisk voksede jeg op. Jeg havde ikke tanke om savn eller mangel. Vel havde mine forældre kun fra hånd og i mund, som man siger, men for mig var der overflødigt og rigeligt. I klæderne selv kunne jeg synes at være pyntlig. En gammel kone syede min fader aflade tøj om til mig, 3-4 store silkestumper, som min mor havde, blev med knappenåle skiftigvis hæftet mig tværs over brystet og forestillede veste. Et stort klæde blev bundet mig om halsen og givet et mægtigt sløjfe, mit hoved vasket med sæbe og håret kendet til side, og så var jeg i stads. Således kom jeg med mine forældre første gang på komedie. Odense havde allerede da sit velbygget teater. En gang rejst, tror jeg, for Grev Trampes eller Grev Horns selskab. De første forestillinger, jeg kom til, blev givende i det tyske sprog. Direktøren hed Frank. Han gav opera og komedier. Der Stunder Weibchen var byens yndlingsstykke. Den første forestilling, jeg imidlertid så, var Holbergs politiske kandestøber bearbejdet som opera. Jeg er senere ikke kommet efter af hvem musikken kan have været, men vist er det, at den tekst var behandlet på tysk som sangstykke. Det første indtryk i øvrigt i teater og mængden, det gjorde på mig, var ingenlunde det, at man derfra skulle kunne slutte sig til, at der stak en poet i mig. Mit første udbrud ved at se teater og de mange tilskuere var, som mine forældre havde fortalt mig, nå, havde vi bare så mange fjerdinger og smør, som her er folk,
der skulle jeg rigtig nok spise. Teateret blev imidlertid snart mit kæreste sted, men da jeg kun en enkelt gang om vinteren kunne komme der, så gjorde jeg mig gode venner med plakatbæreren Peter Juncker, og han gav mig daglig plakaten, imod at jeg besørgede en lille rest af disse uddelt i mit kvarter, hvilket jeg samvittighedsfuldt opfyldte. Kun jeg ville ikke komme i teater, så kunne jeg nu hjemme i en krog sidde med plakaten, og efter stykkets navn og personerne deri, tænkte jeg mig sammen en hel komedie. Dette var mig. Dette var min ubevidste første digtning. Det var ikke blot komedier og fortællinger, min far gerne læste, men også historier og den hellige bibel. I sit lille sind tænkte han over det læste, men min mor forstod ham ikke, når han udtalte sig til hende derom, og derfor blev han mere og mere indsluttet i sig selv. En dag lukkede han Bibelen sammen med de ord, Kristus har været et menneske som vi, men et usædvanligt menneske. Min moder forfærdes over disse ord og brast i gråd. I min skræk bad jeg til vor Herre, at han ville give mig fader, at han ville tilgive mine fader den skrækkelige gudsbespottelse. Der er ingen anden djævel til, end den vi her i vort eget hjerte, hørte min far sige, og jeg fik en angst for ham og hans sjæl, og var ganske af min moders og nabokonernes mening, da han en morgen, formentlig revet på et søm i sengen, havde tre dybe rifter i armen, at det var djævlen, som havde været der om natten og ville vise ham sin tilstedeværelse. Min far havde ikke mange, han omgiks med. Sin fritid tilbragte han helst ene og med mig ude i skoven. Hans højeste ønske var at kunne leve på landet, og nu trak det sig just, at på en af de fynske herregårde søgte sin skomager. Denne skulle nedsætte sig i landsbyen tæt ved, og der have frit hus, en lille have og græsning til en ko. Ved dette og ved sikkert arbejde fra gården ville han kunne slå sig igennem. Min fader og moder var opfyldte af den mulige lykke at komme der. At prøvearbejde blev givet min fader. Der sendtes ham fra gården et stykke silketøj. Selv skulle han levere lædret og sy et par dansesko. Om disse var et par dage, al vor tanke og tale. Jeg glædede mig så usigeligt til den lille have, vi skulle have med blomster og buske. Den kunne jeg sidde i solskinnet og høre på kukkeren. Jeg bad så inderligt vort Herre opfylde mit og mine forældres ønske. Det var den højeste lykke, der kunne vederfares os. Endelig blev skoene færdige. Vi så på dem hjemme ret med højtidig følelse, de skulle afgøre hele vor fremtid. Fader tog dem i sit lommetørklæde og gik. Vi sad og ventede ham komme hjem med glædestrålende ansigt. Han kom, bleg og forbitret. Den nådige frue sagde, han havde ikke engang prøvet skoene, men straks set ilde på dem sagt, at silketøjet var spoleret, og han ikke kunne antages. Har de spildt deres silketøj, sagde min fader, så kan jeg finde mig i at spille mit læder. Og han havde taget sin kniv og skåret sålerne fra. Der blev således ikke noget af vort håb om at bo på landet. Vi græd alle tre, og jeg syntes, at Gud kunne dog sagtens have bønhørt os. Havde han det, der var jeg blevet en bønne, hele min fremtid anderledes end den blev. Tit har jeg siden tænkt, mon vor Herre for min fremtids skyld lå mine forældre miste deres lykkens dage.